Erik, hvornår startede du din karriere inden for jernbanerne på Bornholm? Det gjorde jeg, da jeg havde prøvet at få en del andet arbejde, som jeg ikke kunne få, men så var der en læreplads på jernbanen. Jeg ville oprindeligt være journalist og prøvede på Bornholms Tidende og Bornholmeren at få en læreplads, men der var 3 års ventetid. Og så ville jeg gerne være fotograf og prøvede en fotograf i Allinge og en fotograf i Rønne, som også tog elever. Og det var det samme 3-4 års ventetid. Så var jeg rundt i byen her og skrev et par ansøgninger, var op og snakke med dem i sparekassen og hos I.S. Kjærgaard, herremanufaktur. Men det gik heller ikke. Der var også et par andre, men så kom jeg, fik jeg at vide, at de søgte en elev på jernbanen. Og så tænkte jeg, at det prøver jeg. Og gik ned og snakkede med dem om, hvordan man bare sad i, man skulle lave en ansøgning, og så skulle den sendes til Rønne. Og jeg tror i ærligt talt ikke, der var ret mange ansøgninger, men jeg kom i hvert fald ind og snakkede med Ludvig Mahler, som så kunne sige god for mig, og fik en besked fra Svend Lund Pedersen, om jeg ville komme ned og få en samtale om, hvornår jeg kunne begynde. Og det Der begyndte jeg så 1. juli 1963, og det var jo ganske få dage efter, at jeg havde fået min realeksamen. Så der var ikke meget sommerferie endnu det år. Men der startede det, og så kan man sige, at det er jo lidt af et tilfælde, men der er jo mange ting i livet, der er i hvert fald mange ting i mit liv, som er held og tilfælde, vil jeg sige. Men ja, der startede det. Og karriere og karriere. Altså, jeg udstod den uddannelse, den man kunne udstå i den tid, jeg var her. Men jeg tror egentlig ikke, jeg på noget tidspunkt havde en tanke om, at jeg skulle fortsætte inden for jernbanedrift. Det var mere for at få et stykke papir på, at nu havde man en uddannelse. Så man kan ikke kalde det for en karriere, som jeg sagde der. Nej, fordi da, da, En det var da ansættelsesperiode. ansættelse, fordi, men der sker jo også en udvikling, fordi det sjove var jo, at lige som jeg var færdiguddannet og var blevet medhjælper og også assistent faktisk, så fik jeg et brev fra Bornholms Tidende, at jeg kunne komme ind som elev. Men på det tidspunkt havde jeg jo købt bil og var begyndt at tjene penge, så kunne jeg ikke starte som elev igen. Og noget helt afgørende var, at jeg havde jo lært min kone at kende, Anna, som læste i Aarhus på det tidspunkt. Så der blev i 68 lukket en masse jernbaner i Danmark, i Nordjylland og andre steder. Så det var ret begrænset, hvad der var at få for en ny klækket trafikassistent. Så det havde jeg næsten opgivet, også fordi at Bornholm var lidt specielt. Altså, vi kendte ikke så meget til de ting, man havde brug for andre steder, og godsekspedition og ting og sager. Det var meget mere kompliceret andre steder. Så hvis de skulle vælge mellem en, der kom fra Sjælland, og en, der kom fra Bornholm, så var jeg overbevist om, at de ville tage en, der kom fra Sjælland. Men da min kone der læste i Aarhus, så begyndte jeg næsten, som jeg begyndte på Bornholm, at søge, hvad der var at søge. Og det var også lige fra herremanufaktur til banker, og fik kontakt med et byggemateriale firma og blev ansat der som telefonsælger, uden at kende forskel på cement og mørtel, praktisk taget. Det lærte jeg så i løbet af kort stykke tid, og blev senere indkøber i det firma. Jeg var i 10 år i det firma, men har også været i andre brancher. Efter det var jeg i et firma, der solgte gulvbelægning og sanitet, som jeg havde ansvaret for. Og de flyttede desværre til København,
Evers og Kompagni, det første hed Langballe og Søn. Evers og Kompagni, de flyttede så deres afdeling til København, og da jeg ikke ville flytte med, så blev jeg så fyret, og gik uden arbejde i 10-11 måneder, indtil jeg fandt noget, for jeg var igen noget nyt. Blev forvalter i et firma, der handlede med tilbehør til damekonfektion. Men forvalter, det var jeg kun et enkelt år, fordi så havde de også en ansat, der skulle vise deres kollektioner frem. Og han sagde så op lige før, at der var modemæsse i København. Han lavede det første materiale færdigt, men sluttede det ikke. Og de var vældig på den. Men jeg fortalte dem, at jeg fotograferede en del på det tidspunkt. Jeg kunne fremkalde billeder, og jeg havde også stor fornøjelse af at tegne og være kreativ. Så jeg ville godt prøve at se, om jeg kunne redde nogle af de stumper. Og det kunne jeg så. Så de næste 3 år, så var det min opgave at lave de kollektioner til først og fremmest til sælgerne, når de tog ud i landet for at præsentere firmaets varer. Men også til messer og den slags. Så fik min kone arbejde i Silkeborg. Hun læste til læge og fik sådan en praksis i Silkeborg, da hun var færdig. Og så skulle jeg til Silkeborg, synes jeg, for der var omkring 40-50 km at køre på at arbejde hver dag og lige så langt hjem. Og efter et par forsøg, så fik jeg arbejde på Silkeborg Papirfabrik, hvor jeg var i 11 år, først som indkøbsassistent. Man havde hovedkvarter i København. Da papirfabrikkerne så mere eller mindre gik i opløsning ved det, at 2 af dem begyndte at lave genbrugspapir, dem i Maglemølle ved Næstved og fabrikken i Odense, så blev fabrikken i Silkeborg solgt videre til et svensk firma, og så havde jeg ikke København at støtte mig til længere, men så vidste jeg så meget om indkøb, så jeg kunne overtage det. Og det var jeg indtil et par år før fabrikken lukkede. Den lukkede i år 2000 og var sidst ejet af nogle tyskere, hvis helt klare formål var at få den ekspertise, man havde i Silkeborg, overført til deres tyske fabrik. Men vi lavede blandt andet pengesedler i Silkeborg. Den sidste 20-kroneseddel, den med de 2 fugle på, den er lavet i Silkeborg. Men det blev mere og mere avanceret at lave pengesedler. Der skulle flere og flere sikkerhedsting ind i pengesedler. Så fabrikken i Silkeborg var for gammel, og måtte lukke. Det mente jeg kunne se, også som indkøber, for jeg vidste, at jeg kunne se, hvilke ting, der blev lagt over til mine tyske kollegaer. Og jeg var omkring de 50, og så skulle jeg hen noget andet, så skulle jeg nok finde det hurtigst muligt. Så kom jeg ud på et trykkeri, der hedder Dixit. Det er latin, og det betyder noget i retning af, han sagde. Og her fik jeg til opgave at skrive og fotografere til de 2 onsdagsaviser, der blev udgivet. Og onsdagsaviser, det er noget lignende, som man har her på Bornholm med Rytterknægten. Og der havde man så med udgangspunkt i Them Kommune noget, der hed Den Lokale Avis. Og i Gern Kommune, der havde man Folkebladet. Og de havde begge to, de udkom begge to i omkring 10.000 eksemplarer. Så der var 20.000 aviser hver uge. Og der deltog jeg i byrådsmøder i de 2 kommuner, indtil de blev slået sammen til Silkeborg Kommune til sidst, hvor jeg så også var med der nogle gange. Og skrev om alt løst og fast. Selvfølgelig skulle først og fremmest annoncørerne serviceres med hvad de nu gerne ville have frem, og jeg var i børnehaver og skrev om sjove ting, og jeg var folk, der havde noget på hjertet, kunne komme med, og forskellige begivenheder, alt lige fra
rejsegilder til alle mulige ting. Alt hvad der rørte sig i lokalsamfundet. Da jeg var 62, så blev de aviser opkøbt af Midtjyllands Avis, som nok var ked af den konkurrence, de havde i en gratis avis, fordi de ville jo gerne sælge aviser for penge. Så de opkøbte de to aviser og lavede fuldstændig om på strukturen af dem, så der ikke kom redaktionelt stof længere. Og så efter et år, hvor jeg gik og ikke rigtig vidste, hvad jeg skulle lave, og de heller ikke vidste, hvad de skulle sætte mig til, så havde de en fyringsrunde, hvor de fyrede omkring 10 personer. Og der var jeg så imellem og kom således til at blive førtidspensionist som 63-årig. Så det er stort set, hvad det kan føre til at blive trafikelev ude i de bornholmske jernbaner. I hvert fald, hvis man er den sidste af dem. Kan man sige, at du som trafikelev har været en form for sælger? Nej, fordi en trafikelev, der har jo meget stramme... Du har solgt billetter i hvert fald. Ja, solgt billetter, ja. Men man vidste jo lige præcis, hvad de billetter skulle koste. Meget præcis, hvad de skulle koste. Og der var jo regler for alting. Når man kom ud i det andet erhvervsliv, så skulle man jo mere tage stilling til ting. Altså, køber jeg nu for dyrt ind, sælger jeg nu for billigt, og skulle have andre relationer til folk. Det, jeg fik med mig fra bornholmske jernbaner, rent praktisk, så var det jo et kendskab til alle lokaliteter i Danmark, eller stort set alle lokaliteter i Danmark, ved det, at man jo skulle lære samtlige Danmarks jernbanestationer og trinbrætter udenad. Så når jeg sad i Aarhus og solgte fliser, eller hvad det var, til et firma på Sjælland, så snart han sagde bynavnet, jamen så vidste jeg lige præcis, hvor det var. Jeg vidste det faktisk bedre end mine kolleger derovre, hvor de forskellige lokaliteter var, og kunne nogle gange hjælpe dem og sige, jamen det ligger i Nordjylland, og det ligger i Sønderjylland, og det ligger, hvor de nu lå henne. Fordi jeg havde omkring 1200 lokaliteter, man skulle lære rundt omkring Danmark. Det kunne jeg bruge rent praktisk. Og så vil jeg også sige, at det modner måske også en lille smule. Jeg startede som 17-årig, og man får ret hurtigt ansvar for tingene, eller fik ret hurtigt ansvar for tingene. Altså, der var også noget med, at når man var på en station, så skulle man have taget visse prøver, før man kunne blive ansvarshavende på en station. Men det mener jeg nu at kunne huske, at det var nu ikke alle tid, man havde det. Hvis det var praktisk, man havde vagten på en station, så havde man vagten, og så klarede man det. Og der var jo heller ikke noget, der gik galt. Altså slinge togen, der holdt sig på skinnerne, og man ikke sendte to tog ud på samme strækning, så skete der jo ikke det helt store. I den her bog, du har skrevet her, ja, den hedder Den sidste trafikelev ved de bornholmske jernbaner. Ja. Og den handler jo så altså om din tid som trafikelev. Fra hvilket år var det, du startede? Det var den 1. juli 63. Og når du siger, at jeg har skrevet den, så vil jeg sige, at det er med modifikationer, fordi Niels Petersen og andre har gjort et kæmpe stykke arbejde og har skrevet næsten, eller måske mere end halvdelen af det, der står i bogen. Men det er rigtigt, den er baseret på mine oplevelser som trafikelev. Den har egentlig også en sjov historie, fordi at jeg har været på besøg her på museet et par gange. Men det startede egentlig på Bornholms Museum i Rønne, hvor jeg havde fået at vide, at det første tegn på liv på Bornholm, det var en sten, man havde fundet nær Enekrogen på Balka. Og så tænkte jeg, hov, det er jo der, jeg er født, så det må jeg vide noget mere om. Så jeg tog ind på museet og spurgte, om de havde noget skrevet ned om den sten der. Og det var Anne-Vibeke Knudsen, den tidligere leder af museet, der var derinde. Hun sagde, det ville hun lige finde ud af.
Og så kunne jeg ellers gå op på første sal og kigge mig lidt omkring, da de havde en udstilling deroppe. Og så gik jeg derop, og det var så tilfældigvis en udstilling om de bornholmske jernbaner, hvor Jesper Reinfeldts model jernbanen udgjorde det væsentligste af det. Og det gik jeg og kiggede på, da hun kom op og beklagede, der var ikke ret meget om, om den sten, de havde fundet. Men så spurgte hun mig, om jeg måske havde kørt med tog, da jeg boede på Bornholm. For jeg havde jo fortalt, at jeg kom fra Bornholm, fra Balka. Og jo, det havde jeg jo. Det havde jeg jo. Og kunne pege på Rønne H, og så sige, altså på bag det vindue der havde jeg faktisk værelse et stykke tid, mens jeg var trafikelev herovre. Altså, hvordan vidste hun, at, hvordan formodede hun, kunne hun formode, at du havde kørt tog på Bornholm? Om jeg har nok fortalt om, hvornår jeg rejste herfra. Eller i hvert fald så fortalte jeg jo, at jeg var født og opvokset herovre, og så kunne jeg jo nok se på min alder, at jeg måtte have været en potentiel passager her. Og det var så hende, der sagde til mig, at det synes hun bestemt, at jeg skulle skrive et eller andet ned om. Fordi det kunne nok bruges i en eller anden sammenhæng, og det ville hun opfordre mig til. Og jeg vægrede mig lidt og sagde, at jeg havde jo kun været her de her knap 5 år, og der var jo folk, der havde været hele deres liv ved de bornholmske jernbaner, og i hvert fald folk, der havde været med meget, meget længere, end jeg havde, og havde mere kendskab til det, og gået mere op i det, end jeg måske havde. Men hun sagde så, jamen Erik, tænk på, hvor gammel du er. Mange af de folk, du sikkert tænker på, de er jo nok døde. Andre, de er senile. Du kan jo stort set skrive, hvad du vil. Og det grinede vi lidt af, og så tog jeg hjem. Og så tænkte jeg på, jamen det kunne da egentlig være sket at skrive lidt om det her. Og jeg havde jo Lund Petersens bøger, og jeg havde faktisk, hvad der var i litteratur om bornholmske jernbaner. Og kiggede lidt i dem og tænkte, jamen altså rent er det tekniske om, hvordan man sælger en billet, hvordan man sender en banepakke og hvordan man laver regnskaber og sådan noget. Det er jo beskrevet i de bøger, og om jeg skriver om, hvordan jeg husker det, det tilføjer jo ikke noget. Så begyndte jeg at tænke på, hvilke oplevelser jeg havde haft, væsentligst de sjove, og skrev lidt ned om dem og tænkte, gud, om det her kan blive til noget. Og så på et tidspunkt, så tænkte jeg, nej, det bliver sgu aldrig til en jernbanebog, det her. Men nu skriver jeg det ned, og så, om ikke andet, så kan børnebørnene læse, hvordan det var, da morfar, han var ung og var ved jernbanen på Bornholm. Og så med det som udgangspunkt, så skriver jeg løs. Det er jo ikke noget med, at jeg skriver på en uge eller en måned, sådan noget. Faktisk, så tror jeg ikke, begyndte at skrive ned, og så kommer man i tanke om noget, og så kommer man i tanke om noget mere, og så skriver man det ned også, og så egentlig jo mere man skriver, jo mere kommer man i tanke om, og hjernen begynder at beskæftige sig med det, så ja, det der står i den bog, det var så det min hjerne kunne rumme og huske fra den tid. Du nævnte lige et værelse på Rønne H. Ja. Det var et sted, du overnattede nogle gange, når du ikke var, du lige havde mulighed for at komme hjem. Var det sådan? Ja, og jeg fik også lov at bruge det, når jeg afløste for eksempel Klemensk og Allinge Sandvig, og sådan, når vagterne var så lange, så jeg ikke kunne nå at komme med en bus eller med tog hjem. Hvor var det nu, du boede henne? Jeg boede her i Nexø. Født på Balka, hvor jeg boede indtil jeg var 4 år, og så i Stenseby i Bodilsker, hvor jeg var til jeg var 14, og så som 14-årig, så flyttede jeg her til Nexø, og som var min base, indtil jeg i 69 flyttede til Aarhus. Der var noget med, at du udnyttede tiden i Rønne til at gå i biografen, havde det hyggt dig der at se nogle film? Ja, altså der var, man skulle jo have tiden til at gå, men jeg vil sige, i Rønne, det var også i den periode, hvor der var op til, at jeg skulle på jernbaneskole,
Så der havde jeg også en masse sikkerhedsreglementer og signalreglementer og beklædningsreglementer og takstreglementer og plus selvfølgelig optegnelsen over samtlige jernbanestationer, så man kunne ligge og tærpe derop. Men altså det med at gå i biografen og ting og sager, det dækker måske mere over i Rønne fik jeg egentlig ikke så mange, skal vi kalde det venner eller bekendte. De andre steder, jeg var i længere tid, for eksempel i Gudhjem, jeg slutter i Kirkeby, altså det, inden for det første halve år, jamen, så havde jeg da nogle jævnaldrende, som jeg kom lidt sammen med, og hvor vi lavede ting sammen, tog ud til ting sammen og sådan noget, men ikke i Rønne. Måske hænger det lidt sammen med, eller rettere sagt, nu jeg tænker over, så tror jeg, det hænger sammen med, at i de mindre stationer, der var man for eksempel ud og tage imod pakker i pakkerummet. Der kom jo nogle af de unge, og man faldt i snak med dem. Det var ikke altid, man havde lige travlt. Hvorimod i Rønne, der havde man ansat i hvert fald en, måske også to, til at tage imod pakker. Og der kom vi, det øvrige kontorpersonale, så ikke ud. Og det er jo nok der, man fik tid til at snakke med folk, der kom og afleverede pakker og lærte dem at kende. Du beskriver lige et sted, hvor du kunne se ud af loftsvinduet fra det her værelse her. Ja. Og der var et godt view ud over jernbanepladsen. Ja. Det var været jo Kirkeby, hvor jeg havde et værelse op på loftet også. Nej, faktisk også i Rønne. Det på Rønne station. Ja. Det værelse, der åbner du loftsvinduet og kigger ud over jernbanen. Altså du har et billede der ud over pladsen der, ikke? Ja, det er nu ikke mig der har taget det billede. Det er ikke dig der har taget. Nej, det er taget senere, men altså det er rigtigt, men man har en god udsigt der også. Men det var det flotteste og det pæneste værelse, jeg har haft. Egentlig er der vist kun det, og så det i Aakirkeby. Og det i Aakirkeby, hvor jeg har været i længst tid, det var altså et sølleværelse. Det var et tagrum, og så var der klampet et værelse op i den ene ende med brædder. Hvis man kiggede ud gennem brædderne, hvor der var nogle revner, så kunne man se ud på tagstenene. Og uden isolering, simpelthen? Ingen isolering. Der var en brændovn, og vi fik noget brændovn op, som man kunne bruge. Og så kunne man fyre op, og i løbet af ingen tid, så var der rigtig mange grader i det rum der. Og når man så lagde sig til at sove, specielt om vinteren der, så gik der ikke mere end en time efter, at ovnen var holdt op med at virke, til at der næsten var iskoldt i værelset. Og jeg var udsat for, at det hører også med, at der var jo ikke indlagt vand derop, så man skulle hente vand op aftenen i forvejen, når man skulle vaske sig til morgen. Og der startede man med at have en servante. Det er sådan et arrangement med et vaskefad for oven, og så længere ned i systemet, der er sådan en lille spand eller noget, hvor der er lidt ekstra vand. Og vandet på den servante, der har engang været en smule is på toppen af det en morgen, jeg vågnede i Aakirkeby. Men der var så god udsigt ud over det område, hvor busserne kom ind, og hvor der også var en jernbane. Det var ikke en kro, men en jernbane, caféen eller sådan noget hed det over på den anden side. Og der var altid lidt larm, når den lukkede, fordi der blev drukket nogle øller derovre, og jeg har engang set en mand, der kom vaklende derfra og gik ind i den eneste telefonpæl, der var på den mange 100 kvadratmeter store plads, og begyndte at skille den telefonpæl ud. Men ellers var der stille og roligt. Der ser lidt anderledes ud i dag. Ja, det er sjovt at komme tilbage og se de ting, som man
har haft med at gøre fra den gang. De virker meget mindre i dag. Når man der kommer på Rønnehus station, eller ser den og kommer ind i den og kigger, så tænker man, hold op, var den ikke større? Og også de andre steder, jeg har været, altså jeg husker den som værende meget større, end det de i virkeligheden er. Måske var der bare mig, der var mindre dengang, men altså det er hukommelsen, der den er helt anderledes. Er det ligesom, hvis man ser en gammel film, som man i sine unge dage synes var helt fantastisk, eller, og så ser man den igen og siger, hvad er det dog, jeg har siddet og set? Har du også sådan, eller hvad? Kan man sammenligne det? Det ved jeg ikke rigtigt. Altså, kan man ikke sammenligne det? Det kan godt være. Altså, man har jo nogle erindringer, og de hver gang man tænker på tingene, så er det jo ikke helt det samme hver gang. Da jeg skrev den bog, der er mange af de små artikler, der jeg har skrevet om op til flere gange, fordi jeg har gjort meget ud af, at det, der står, ikke er noget digt eller noget, jeg er kommet ovenpå. Så derfor har jeg nogle gange, hvor jeg synes, det var jo helt vildt morsomt, da der skete det ene eller det andet og så videre, så har jeg måttet tænke igen nogle gange, jamen, var det egentlig, der skete, og for at få det der er rigtigt med. Altså hukommelsen, den kan spille ind nogle pus. Det er nok det samme som, når man kan huske noget fra sin barndom, tror man nok, men når man har fået fortalt det så mange gange, så man føler næsten, man kan huske det. Jeg tror, det mere er det. Der har ikke været noget sidenhen, som du har beskrevet så grundigt som det her. Er det en korrekt antagelse? Ja, ja, altså det var jo, altså man kan jo sige, jeg skrev i de aviser, som jeg fortalte om før, og det var det første gang, jeg gjorde mig ud i det skriftlige, og noget af de ting, jeg lærte der, har jeg nok brugt igen, da jeg skrev bogen der. Nu efter jeg er blevet pensionist, så er jeg så gået i gang med at skrive lidt om det sted, hvor jeg bor. Det er et sted, der hedder Virklund, lidt syd for Silkeborg. Og det var et sted, hvor der i 1955 boede 300 mennesker omkring. Og 25 år senere, der boede der 2.500. Altså et sted, der virkelig har udviklet sig fra at være et landbrugsområde med 5-6 gårde og nogle butikker til at være en stor forstad til Silkeborg. Og der prøver jeg at få fat i de folk, der kan fortælle historier fra dengang, og få dem til at fortælle, hvordan de oplevede den tid, og hvordan deres gøremål var. Og sådan noget. Der er folk, der interesserer sig meget for, hvad der skete i gamle dage. Jeg sidder ved siden af en her. Ja. Hvor tit tænker du på den tid, hvor du arbejdede på den her jernbane? Ja, det er, jeg vil sige, indtil jeg begyndte på den bog, så var det, så kom det på linje med de øvrige ting på Bornholm. Ja, altså, jeg havde min noget familie herovre, som jeg besøgte, men altså jernbanen har ikke været en hoveddel i mit liv. Altså det, jeg har af interesse kommet her på museet et par gange, og som sagt har købt de bøger, der var udgivet om banen, men altså de står side om side med en masse andre bøger, jeg har om Bornholm. Da jeg flyttede fra Bornholm, så fik jeg pludselig en meget større interesse for Bornholm, og købte bøger, ikke samtlige bøger, men altså de bøger, som nu havde interesse. Jeg har altid været lokalhistorisk interesseret, altså ikke på det nysgerrige niveau. Og jeg vil sige også, mens jeg var på Bornholm, der samlede historier om de underjordiske, og jeg tror ikke, der er mange, der har læst så meget om de underjordiske, som jeg har. Men det synes jeg, det var en skæg historie om
ske historier fra Bornholm, der var specielle. Og du er ikke blevet påvirket af Ludvig Mahler fra dengang med hans krøllebølle? Nej, det tror jeg ikke. Hvis der er nogen, der har påvirket mig til forskellige ting, så er det Svend Lund Petersen. Altså, han skrev jo også bøger. Han var en meget humoristisk mand. Han optrådte jo også. Han spillede også på Bornholms Teater, og skal man lave en sammenligning, så kan man sige, at jeg har skrevet tekster til revyer i Virklund, til Virklund Amatørteater i sin tid, og haft med de ting at gøre. Og så jeg vil helt klart sige, at den, der har påvirket mig mest i den periode, jeg var ved Jernbanen, det er Svend Lund Pedersen. Helt klart. Hvordan vil du beskrive ham? Det er svært, for der er rigtig mange facetter. Han var jo en meget fantasifuld mand. Han ærekær mand. Hvis jeg skal fortælle en lille historie, som måske ikke mange kender, så var der engang et program i radioen, hvor de forskellige landsdele konkurrerede mod hinanden. Men så, at man havde for eksempel de tre fra Bornholm, de skulle for eksempel konkurrere med tre fra Amager. Og her var Svend Lund Pedersen holdkaptajn for det bornholmske hold, mens i fra Amager, det var Otto Leisner, der var kaptajn. Og så skulle man lave en parodi, og Svend Lund Pedersen, han kunne Skib og Skræk, så man næsten følte, at Skib og Skræk stod ved siden af, så han gav sin Skib og Skræk parodi. Og så skulle holdet fra Amager lave en parodi, og der blev så introduceret, at det var en af de to, der var med, der nu lavede en parodi på Otto Leisner. Hvorefter, helt klart, Otto Leisner fortalte en af sine vittigheder. Og dem, der skulle give point, de syntes, at det var helt fint fundet på, og det var en fantastisk parodi. Så de gav maksimum point til Amager. Og jeg ved ikke, hvad de har klippet væk under udsendelsen, men da Svend Lund Pedersen efterfølgende kom på stationen, han var fuldstændig rasende. Han ringede rundt til folk. Det kunne simpelthen ikke passe det der. Enhver kunne høre, at det var fup og bedrag. Bornholm skulle have vundet den der konkurrence. Så det gik han op i. Og han omgikkes jo også mange berømtheder, der kom ud på, hvad han egentlig gjorde, men det, han hjalp dem vel, hvis de skulle have forbindelser her på Bornholm, men han havde rigtig mange forbindelser og involverede sig i mange ting. I alle de år, jeg har været ved jernbanen, så har der været en årlig udflugt, der havde ud i det blå, hvor man kørte hen et sted og havde nogle oplevelser og spiste sammen og festede om aftenen, men dem kom jeg aldrig med til, fordi det var Svend Lund Pedersen, der stod for, da nogen skulle på stationen. Så, men altså, han var meget humoristisk og hitte på som idérig. Du skriver noget om, at han var stringent. Var det bare sådan en rolle, han påtog sig, eller var han sådan lidt arrogant, eller hvad vil du sige? Jamen, det kunne han også være. Altså, hvis jeg tror, han havde meget situationsfornemmelser, og mange gange fandt ud af, hvad er det nu for en rolle, jeg skal spille. Han kunne jo være venlig og medfølende, og jeg ved ikke, men han kunne jo også være den hårde, jeg er da også blevet, ikke skældt ud, men altså skolet med forskellige ting, at det var fandme også for dårligt med det ene og det andet, han var skuffet over forskellige ting. Altså han vidste, hvad knapper han skulle trykke på for at få det ud af det, som han ville. Og jeg tror også, at han også delte de ansatte, altså chauffører og togfører, ting og sager.
der kom flere ind og, og i kontoret og snakkede, når jeg var alene på vagten, end når han også var der. Fordi når han var der, så var der ham, der styrede samtalen, og ham, der var midtpunktet i samtalen. Og nogle gange, så havde de folk måske brug for at slappe lidt af, og så var der sådan en chaufførrum, hvor de så gik ind og slappede af. Men når jeg sad der, jamen jeg lyttede bare med store ører til de oplevelser, de havde haft, så kunne de slappe af derinde også. Jeg tror, det hang lidt sådan sammen. Men altså, jeg har faktisk kun godt at sige om ham. Altså, han har, jeg tror, han har været med til at forme mig på mange måder. Jeg kom jo lige fra skolen, hvor man kun havde kontakt med jævnaldrende, og lige ind i et miljø, hvor jeg var jo suverænt den yngste, og hvor alle vidste mere om de ting, vi havde med at gøre, end jeg havde, og som skulle lære mig de ting. Altså, det var jo en voksenverden. Der var et par elever, som du kan, Ove Nielsen, der var et par år ældre, Kurt Stenberg, der var en 3, 4, 5 år ældre. Det var så de næste yngste. Så han tog en farrolle og skubbede mig i vej. Også alle de her jernbanestationer, vi skulle lære, altså dem tærpede jeg med ham tit. Og det gjorde han jo for, at jeg skulle klare mig igen, og ikke for at promovere sig selv på nogen måde. Så han var hjælpsom, og sjov havde vi jo også. Altså, han fandt på mange ting, mens vi var der. Og jeg fik mange opgaver, som måske ikke helt var dem, jeg skulle have. For eksempel kan jeg huske, at han havde et pæretræ ud i haven, og hvert år, når der skal plukkes pære, så fik jeg nogle ekstra timer, fordi han tog ikke klatre op på stier og i træet, så der blev jeg sendt op som abekat og kunne plukke dem ned til ham. Så man var lidt i familien, når man var på Nexø station. Du skriver også, at I var lidt i familie inde på Rønne H, fordi der... Jamen, det er rigtigt, fordi Rønne H var jo en helt anden arbejdsplads. Det var også en stor overgang, når man kom fra Nexø til Rønne H, fordi i Nexø, der var vi to, der var Svend Lund Petersen og mig. Og det vil sige, at den, der havde vagten, havde jo ansvar for det hele, altså pengesager, bogføring og låse af og melde tog, og alt hvad der foregik, det var man alene om. Og når måneden var gået, så var vi to om at lave regnskaber og så videre. Men altså, man havde følte næsten, man havde det samme ansvar som stationforstanderen. Når man så kom til Rønne, der deltog stationforstanderen jo ikke i det daglige arbejde. Altså, han sad inde på sit kontor og planlagde vagter og gjorde ting og sager, som han nu gjorde. Og ude på kontoret, der var så en 3-4 mennesker foruden mig, der delte opgaverne imellem sig. Altså, det kunne være, at den ene solgte billetter, og den anden afregnede med chaufførerne, og den tredje sad og passede telefonen og toggangen, og ja, vi var jo som rent tre på vagt af gangen. Så der var arbejdet fordelt. I Nexø, der skulle man lave det hele, og man havde også kun én at forholde sig til, og det var Lund Pedersen, og han var jo Han var speciel. Hvorimod dem i Rønne, jamen det var som en lille familie. Altså de havde deres roller, og så kom ham eleven fra Nexø der, så får vi lige en dreng fra Nexø, vi også lige skal lære nogle ting. Og så blev jeg sendt rundt i systemet der, men altså det fungerede på en helt anden måde, end det gjorde her i Nexø. Når du tænker tilbage på din tid, de 5 år, ja. Tænker du, havde du noget begreb om dengang, at det var det ville blive en meget speciel periode? Følte du, at det var specielt? Havde du nogen som helst idé om det? Nej, egentlig ikke.
jeg vidste, at det var en speciel læreplads, fordi at der var jo ikke så mange andre steder at gå hen, når man var færdig her. Og på et i starten havde jeg egentlig ikke gjort mig klar, at at banen var truet på eksistensen. Det var først langt senere, det gik op for mig. Jeg synes selv, jeg havde fundet en god læreplads. Altså, der var masser af gode kollegaer, man fik snakket med en masse, og man havde forskellige arbejdstid næsten fra uge til uge, men det passede mig egentlig meget godt. Og det var også, lønnen var også rimelig god. Man fik mere i løn end ens jævnaldrende kammerater, der var i lære i banken, eller hos Kærgaard, eller hvor de nu var henne. Så det, og man kom rundt, og man havde ansvar, det passede mig fint. Det var ret sent, det egentlig gik op for mig, at der var risiko for, at banen ville blive nedlagt. Og der var jeg selvfølgelig lidt i vildrede med, hvad det egentlig var, jeg ville så. Og havde nok... Ja, jeg havde forskellige tanker om det, men helt præcis, hvad det var, kan jeg nu ikke huske nu. Men jeg kan huske, at jeg blandt andet fik tilsendt immigrationspapir fra den australske ambassade, for at se, hvordan jernbanesituationen så ud i Australien, for at se, om det kunne være et springbræt til et eller andet. Det er nok en af de vildeste ting, men jeg prøvede forskellige ting. Men altså, det var mens jeg var soldat, jeg lærte min kone at kende, og efter jeg havde lært hende at kende, så blev papirerne fra Australien skrottet, og så galt det mere om at finde ud af, hvad man kunne få tiden til at gå med i Jylland. Så. I tiden lige efter nedlæggelsen, gav du så jernbanen her på Bornholm nogle tanker, og havde du glemt alt om det? Jeg havde jo ikke glemt alt om det, men jeg var ikke særlig følelsesmæssigt engageret i det dengang. Altså, de sidste måneder, den eksisterede, der var jeg jo kommet på DSB Rejsebureau i Rønne, og der var mange ting at sætte sig ind i. Det, som du hørte tidligere, så har jeg haft mange forskellige job, og jeg har jo næsten skulle starte fra bunden hver eneste gang, fordi det har været forskellige erhverv, kan man sige. Og også der, jeg var meget havde meget arbejde på det rejsebureau. Der har man jo arbejde, når andre holder ferie, der har man jo højsæson der. Og jeg fulgte da med i, at banen skulle nedlægges, men jeg stod ikke på stationen, da det sidste tog gik, eller noget som helst. Men jeg havde da sørget for at tage rundt på forskellige stationer med et fotografiapparat, jeg havde købt, for at tage nogle billeder af de steder, jeg havde været, og også af nogle af de trinbrætter. Jeg synes, de var flotte, de forskellige trinbrætter. Ny Lars, der lå med kirken i baggrunden og sådan noget. Der var jeg ude at køre i min Simca 1000 en eftermiddag og tog en lang række billeder for at have noget at mindes, fordi jeg godt kunne med, eller nok tænkte, at meget af det forsvandt. Jeg havde ikke forestillet mig, at så meget skulle forsvinde, men selvfølgelig trinbrætter og de ting, de ville forsvinde. Er du bevidst om, hvad du har givet videre til interesserede med sådan en udgivelse som den her? Nej, altså jeg kan se nu her, at den foreligger, at den jo ikke så tør, som mange andre beskrivelser af jernbanen er. Det går jo ofte meget ud på, hvor materialet kommer fra og sådan nogle ting. Hvorimod jeg har gået op i de, hvad kan man sige, hvordan dagligdagen fungerede og de skæver, der var, og ja, det daglige liv. Jamen, der er mange anekdoter i. Ja,
Men altså det, i de bøger, jeg har set, der, jeg kunne jo godt begynde at skrive om, hvordan man ekspederede en banepakke, eller hvordan man beregnede fragtgods og sådan nogle ting, men de er jo de er jo beskrevet, og så kunne man, der kan man også lave en masse faktuelle fejl, fordi man husker det ikke så præcis. De ting, jeg kan huske præcis, de er de ting, som jeg selv har oplevet, og så har tænkt lidt ekstra over, for de nu skulle skrives ned, og de er de ting, jeg kan stå indenfor. Og jeg vil sige, der har også været undervejs nogle erindringer, som jeg ikke har skrevet ned, fordi der måske er nogen, som vil være ked af at læse dem, eller fordi jeg ikke helt præcis kunne huske, hvordan det foregik. Jeg har skrevet, noget af det sidste, jeg fik med, det var en episode om et uheld i Aakirkeby, vist nok det eneste uheld, jeg oplevede i min tid, hvor jeg står og venter på toget fra Nexø, og så ser jeg, det kommer, og så lige før det kommer til overskæringen, hvor klokkerne klang og blinkelyset, det blinkede alt det, det kunne, så kommer der en personbil og kører lige ud foran toget. Og den får sådan et skub, så den er helt over på to hjul og lige ved at vælte, men kommer så tilbage igen på fire hjul og hopper lidt rundt der. Og vi kan se i hvert fald en person derinde, der tumlede rundt, men havde jo ikke sikkerhedsseler dengang. Og se, det kan jeg huske. Og så kan jeg huske, at jeg gik ind og ringede for at få fat i en ambulance. Men om jeg ringede til sygehuset i Aakirkeby, eller om jeg ringede til Falk Zone, eller hvem jeg egentlig ringede til. Der har sikkert været et eller andet om, hvor man skulle ringe hen. Men jeg husker ikke, hvor jeg ringede hen. Så det, i bogen skriver jeg bare, at jeg ringede efter hjælp. Og det var jo det. Og der skete jo det, at det var en dame, der boede lige i nærheden, der sad i den bil der, hun havde ikke hørt det. De klokker der, dem hørte hun hver dag, så dem havde hun måske ignoreret. Og da ambulancen kom, der kom faktisk to ambulancer, for jeg var ikke sikker på, om der var en eller to i bilen. Så var hun gået hjem. Det vil sige, de kunne ikke finde hende, men der var en, der havde set det. Hun var da gået hjem, hun boede der lige hen om hjørnet der. Og så havde de gået hen til hende, og det fik jeg at vide af en af portørerne bagefter, Knud Finde. Og så tænkte jeg, jamen, så må jeg heller lige ringe tilbage til der, hvor jeg nu havde ringet hen og sagt, at det, I måtte godt nok undskylde, at jeg ikke havde været så konkret i min anmeldelse der. Men de trøste mig, men det var helt i orden, fordi hellere ringe en gang for meget, en gang for lidt, og de havde også taget hende med for at se, om hun havde fået chok, eller om hun havde nogle kvæstelser, fordi man kunne jo nogle gange være så konfus lige efter sådan et uheld, som man ikke observerede det selv. Så de synes det var helt fint, det jeg havde lavet det. Og så havde jeg det godt igen. Men hvor jeg ringede hen, det kan jeg sgu ikke huske. Du nævner noget med, at du havde været medvirkende til, at nogle sporskifter blev indstillet forkert. Ja. Og det var også Knud Findet, som var medvirkende til den episode. Jeg forstår den ikke helt, hvordan du skriver, at det var gået helt galt for dig. Altså, du var vel ikke direkte medskyldig i, at det kunne... Jo, for jeg var ansvarshavende på stationen på det tidspunkt. Og situationen var den, at det var et forfærdeligt snevejr, og det var lige før det hele lukkede til, og vi skulle lige have de sidste tog igen, før vi nok indstillede togdriften. Og der var forsinkelser, hvilke tog der kom først, det kan jeg ikke huske, men da begge tog var inde på perronen, så kom Knud Finde ind til mig og sagde, om vi kunne gøre det på den måde, at han cyklede ud til sporskiftet mod Nexø først, og slog det over, så toget kunne køre ud. Så ville han køre på den anden side af sporene, og den hørfabrik, der var der, hvor der var en sti, hvor han kunne køre, og så ville han køre ud til det næste sporskifte, og skifte det. Normalen var, at han
kørte ud mod Nexø og skiftede sporskiftet, kom tilbage til stationen og siger, nu er der klar til Nexø. Hvorefter han kørte ud til det mod Rønne og skiftede det og kom tilbage og siger, nu er der klar, og så kunne vi sende dem afsted. Men fordi det jo tog lang tid for ham at komme tilbage til stationen, og så skulle han bruge tid på at komme til den næste og ville forsinke det yderligere, så sagde vi, jamen, han vurderede, at det ville tage så et antal minutter, 3 minutter, 5 minutter at komme ud til det første spor og ændre det sporskifte, og så 8-10 minutter, før han kunne komme op til det næste, og så hvis jeg ventede et lille kvarter, så kunne jeg sende toget afsted. Men han ville ikke komme tilbage, fordi han skulle skifte tilbage igen bagefter, så der var klar til indgående tog næste gang. Og det var ikke helt efter reglerne, men jeg snakkede med de to lokomotivfører og fortalte dem, hvordan det hang sammen. De skulle lige være opmærksomme på derude, fordi vi havde altså ordnet på den måde, så der var ikke nogen klarmelding inde på stationen, men jeg valgte at sende dem afsted alligevel. Men som sagt, himmel og hav stod i et. Det var, man kunne næsten ikke se noget for sig. Så Knud Finde, han tog, da han kom fra Nexø sporskiftet og cyklede over mod Rønne sporskiftet, så væltede han på sin cykel. Og da han så skulle om op på den igen, så var han helt desorienteret og tog fejl og kørte faktisk tilbage til sporskiftet mod Nexø. Da han så kom derhen, så kunne han jo se, at det var helt galt, og spurgte, hvad han kunne. Løb og cyklede og hvad han kunne mod sporskiftet mod Rønne. Men nåede ikke derud, før jeg havde sendt toget afsted. Og så, der kan jo umuligt ske en afsporing, fordi det er noget med de flanger, eller hvad det hedder, som stod op mod sporskifterne. Der presser man bare hjulen igen. Hjulen er flade på indersiden, og det vil sige, at toget ville jo ikke kunne afspores på nogen måde. Men ved det, at der er sådan en flange fastklemt mod den skinne, de kører på, så når den her hjul kommer igen, så slipper den lige de her 5 mm, eller hvad det er. Og når hjulet er kommet igen, så klapper den tilbage mod skinnen, som giver en høj, høj lyd. Og sådan et hjul, der har, sådan et tog, der, det har utrolig mange hjul. Jeg stod i hvert fald på stationen og kunne gennem snestormen høre de der klap, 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 klap. Og togføreren fortalte, at han havde ikke set sporskiftet. Han havde kørt langsomt for at se, hvor det var, men der var så meget sne, så han kunne ikke se det. Og jeg havde det ikke godt, og Finde havde det ikke godt, og vi tænkte, hvad gør vi? Vi må ringe til baneformanden. Han boede i Lobæk. Jeg husker ikke, hvad han hedder. Han hedder muligvis Rømer, men jeg er ikke sikker. Og som lovede at komme til og kigge med det samme, og kigge på sporskiftet, før vi lod tog gå igennem det igen. Og han nåede også at komme, før de næste tog kunne komme, og han sagde, at der var ikke sket noget som helst. Altså, det eneste, der sådan set kom ud af det var altså den store lyd af den flange, der klappede tilbage mod skinnen der, som jeg næsten kan huske den dag i dag. Men det var nok noget af det værste, jeg har været med til. Hvad var det værste, der kunne ske? Du frygtede, at du ville kunne få en anmærkning eller et eller andet? Hvad frygtede du? Ja, altså, jeg tænkte nok, at jeg ville blive indkaldt til en samtale inde i Rønne og få at vide, at det var ikke efter reglerne. Og, jamen, jeg ved egentlig ikke, hvad de skulle gøre, men jeg var helt sikker på, at nu skete der et eller andet. Men før jeg kom så langt, om jeg skulle, jeg tror det var ham, baneformanden, der sagde, at det, han synes ikke, at man behøvede at gøre mere ud af det, fordi der var ikke sket spor, og alt fungerede som det skulle, så det eneste, det var faktisk den forskrækkelse, vi havde fået, men han ville ikke tilråde, at vi lavede det nummer en anden gang, og det skulle han jo sige, men da han sagde det, så tænkte jeg, jamen, så er det nok godt nok ikke at anmelde det. Så det blev ikke anmeldt, men jeg havde det dårligt med det i lang, lang tid, og jamen, jeg husker det stadigvæk ganske tydeligt. Hvad med den der episode, hvor du smed to
Ja, unge fyre ud, som spiste kirsebær. Ja. Altså det der med, at du rystede sådan på benene, altså jeg kan godt sådan se det for mig, eller har oplevet noget, synes jeg selv er det samme. Hvordan vil du gengive situationen her, sådan rent mundtligt? Sådan? Jamen, det foregik jo i Allinge, på stationen der, eller det lille busstation, der var der, hvor vi havde en lille ventesal. Og der var så, det var om sommeren, og det var i kirsebærsæsonen, så der sad et par drenge på nogenlunde min egen alder og spiste kirsebær. Og så spyttede de stenene ud på bordet, og nogen gik også på gulvet. Og det synes jeg var noget griseri, og jeg tænkte, det var jeg jo nødt til at sige til dem. Og jeg gik ud og sagde, at det ville jeg altså ikke have, og de måtte gå udenfor og spise deres kirsebær. Og det gjorde de så ikke i første omgang. De blev bare derinde. Så tænkte jeg næste gang, nu ved jeg, nu her om 3 minutter, der kommer der en bus, og der kommer en stor, stærk buschauffør. Så gik jeg ud til dem igen og begyndte at snakke for, at de skulle gå ud og spise de kirsebær, men det skulle de ikke. Men så kom ham, den store buschauffør, gående der og spurgte, hvad der var i vejen, og så sagde jeg, jamen det, vi havde et problem med de kirsebær. Ja, det var fandme også noget svineri, om de kunne se komme ud. Det kunne de så. Så om aftenen, da jeg skulle lukke, havde låst penge ind og alle de ting, man gjorde på sådan en station der, så hørte jeg, at der var nogen i ventsalen, og så kiggede jeg lige bag gardinet ved billetsalget, og så kunne jeg se, at det var de her 2 fyre, der var kommet ind igen. Og så begyndte pulsen jo, tænkte jeg, hvordan får jeg dem nu ud? Der er timer til, der kommer en bus igen, og jeg skal have låst den dør derude. Og jeg tror, jeg sad der til 10 minutter. Det var jo lange 10 minutter efter lugttid, og så tænkte jeg, nej, nu må der skulle gøres et eller andet. Og så ved jeg ikke, om jeg har sendt en tanke tilbage til Lund Pedersen, der kunne det der med attitude. Men jeg smækkede døren op, og hvad jeg sagde helt præcist, det kan jeg ikke huske, men jeg sagde noget med, at nå, sagde de ikke, og det var noget forbandet svineri, og det havde vi fortalt dem, det ville vi ikke have. Og de sad jo ned begge to, og så kan jeg huske, at den ene så rejste sig, det er åbenbart ham, der var den ordførende af de to der, så tog jeg ham i skulderen og skubbede ham hårdt ned i bænken igen, og fortsatte med at skille ham heder og ære fra. Og jeg tror simpelthen, det overraskede ham i den grad, fordi da jeg så løb tør for ord, så tog jeg ham i armen og hævde ham op, og tog ham hen til døren og fik ham presset ud, og 2 skridt hen mod den anden, så var han også på vej ud, han gik sig selv ud. Og så fik jeg låst døren og gik ind på stationen igen. Men så senere, så skulle jeg så ud, der var kun en vej ud, hen bagved der, og senere, hold kæft, nu står det derude, nu får jeg en indefuld. Men til min behagelige overraskelse, så stod det ikke derude, og jeg så den faktisk ikke igen, men altså, jeg var jo, jamen altså, hjertet, det hamrede jo, og jeg er helt sikker på, at min stemme, den har været så høj, så den kunne skære i glas, altså, og hvad jeg sagde, jeg ved det ikke, men jeg sagde meget, og jeg sagde det hurtigt, og så var det problem løst. Hvad kan man bruge sådan en situation til senere hen? Det ved jeg ikke. Man er jo presset i den situation, og finder måske ud af, at man har nogle ressourcer, som man ikke rigtig var klar over, man havde. Men altså, det var ikke... Det var overvejet af... gik der ind og skulle have den ud og så videre, men hvad der skete undervejs, altså havde den ene nu rejst op i det samme jeg kom ind, jamen så ved jeg sgu ikke, hvad jeg havde gjort, altså jeg var nok rent ind i noget slagsmål, jeg havde nok fået nogle øretæver, men ja, resolut optræden, og så er man heldig nogle gange. Du skriver, at du var med til at rydde op i den sidste periode. Rydde op. Hvorfor skulle der sådan pludselig smides nogle papirer ud? Ja. Det var i forbindelse med, at jernbanerne skulle nedlægges, ja. Ikke? Jo, og det var i en begrænset periode, fordi som sagt, så kom jeg jo til det rejsebureau de sidste måneder.
Men jeg havde været soldat og kom hjem fra tjenesten og blev brugt som afløser. Så vidt jeg husker, fik jeg ikke nogen fast station at være ved det sidste stykke tid. Det var sådan, at når man var tilknyttet en station, så hver gang man skulle ud og afløse, så fik man nogle transportpenge beregnet fra den station. Og men ved det, at man var en slags fast afløser, så fik man bare besked på, at man skulle møde de forskellige steder og afløse. Og så var der så perioder, og jeg tror, det var en uge, højst to, hvor der ikke var noget sted, jeg skulle ud og afløse. Og så fik jeg mødested på hovedkontoret, hvor maler og milner og hvad de hed sad. Og de skulle finde på noget til mig at lave. Så der var nogle rum helt op på loftet, hvor de havde en masse papirer, der skulle puttes i kasser, og hvor jeg fik anvist, at det, der er i diskab, det skal altså i en kasse, men det skal gemmes. Det, der er i diskab og diskab og diskab, det skal bare væk. Så det skal bare pakkes til i nogle større kasser, og så skal det transporteres væk. Så det var noget beskæftigelsesterapi. Men ja, det var, hvad de kunne finde på at sætte mig til. Men ellers havde jeg ikke noget at gøre med selve oprydningen, før de blev nedlagt. Når du tænker tilbage på tiden, er der så en episode, der springer mere i øjnene, føler du, end alle de andre? Nej, egentlig ikke. Altså det er... Det kan jeg ikke lige finde ud af, hvad det skulle være. Altså, der er jo mange forskellige ting, men altså, nu har vi lige talt om den her i Allinge Sandvig, hvor man fandt ud af, at man havde nogle ressourcer. Der har også været andre gange, hvor man har måttet gå ud over ens egen natur. Jeg skriver også et sted om en tysk turist, der ville have behindret billet, fordi han manglede et ben, som han havde mistet i krigen, og det var et kedeligt. Men normalt er jeg ikke uhøflig, men da han ikke ville fjerne sig fra billetsalget, altså så måtte jeg jo også bruge de tyske gloser, jeg kunne, og få ham væk derfra og sådan noget. Men det er vel ikke... Det, sådan nogle ting kommer man ud for i mange andre situationer også. Så jeg kan ikke sige andet. Altså jeg kan sige, at jeg følte, det var en tryg tid, mens jeg var ved Jan Ben. Altså tingene var jo skemalagt, og det skulle foregå på en helt bestemt måde. Så på den måde var det trygt, og man mødte jo aldrig uroligt til sit arbejde. Man vidste, hvad man skulle lave, og man vidste, hvor længe det varede. De senere job, man har haft, altså for eksempel som indkøber, altså i senest i en produktionsvirksomhed som Silkeborg Papirfabrik, der kunne de jo lige pludselig skifte over til en anden type papir om natten, og så når man mødte, jamen, så skulle man skaffe et eller andet kemikalie, eller en sikkerhedstråd, eller et eller andet, og det skulle gå i en stor fart, og man havde måske et par dage til det, og lykkedes ikke den første dag, jamen, så kunne man jo ligge derhjemme i sin seng, før man faldt i søvn om aftenen, og tænke på, hvordan fanden man skulle gribe det an. De tanker havde man jo ikke ved jernbanen, fordi der kørte togene, og hvis de ikke faldt af sporet, så gik det, som det skulle, og rutebiler og ting og sager, og alt var tilrettelagt. Så jeg føler det som en tryg arbejdsplads, og havde også et godt forhold til samtlige ansatte, altså om det så var kontorpersonale, eller togfører, togbetjente, buschauffører og ting. Altså, jeg føler, at jeg har haft et godt forhold til dem alle sammen. De har gerne ville snakke med mig, jeg har gerne ville snakke med dem, og vi har altid fundet ud af det, så det har været en god og et trygt sted at være. Er du med på en lille spøj?
Vi forestiller os, at hvis du betaler en eller anden pris, så får du lov at lige at være fluen på væggen i den sidste tid. Hvad vil du betale for lige at køre en tur med toget, eller lige at være fluen på væggen igen? Altså, det hvor jeg allerbedst kunne tænke mig at have noget viden om i dag, det var, og det er der sikkert også mange andre, der ville, det er, hvorfor afviklingen af jernbanerne foregik, som den gik, med afbrænding af materiel umiddelbart efter, at den blev nedlagt, og alt blev umuliggjort. Altså, jeg kunne forestille mig en veteranbane, og den, jeg ved, der har været flere tanker om, hvor den skulle være, men altså inden fra Nexø og til Balka kunne være fint. Der er kun én vejoverføring, og problemer for privatbaner, det er at køre over offentlige veje, fordi der skal jo bombe eller et eller andet til, og man vil jo helst ikke forstyrre den trafikken. Men lige præcis den her strækning, der kunne man jo gøre det. Og man kunne have beholdt Nexø station, det var en fin bygning, og der hvor den blev fjernet, jamen der man kunne sagtens have arrangeret sig. Den kunne være et udmærket jernbanemuseum, samtidig med at den var udgangspunkt for sådan en lille veteranbane. Så hvad der skete ved jernbanen, altså det tror jeg, det var ligesom så meget andet. Altså det var skema og tilrettelagt. Men hvad der skete umiddelbart efter det, det kunne jeg virkelig godt tænke mig at få en forklaring på og få en viden om. Ja, som du skriver også her, en flot station. Og du boede i Bryggeristrædet. Ja. Og du skriver her, altså Svend Lunde Petersen, en flot og karismatisk. Ja. Men, ja. Ja, altså han var helt klar over sine egne talenter og brugte dem jo i mange forskellige henseender. Han havde jo, jeg ikke har nævnt, han lavede jo også noget til Bornholms Radio, hvor han hver uge havde et digt på bornholmsk, hvor han, jeg kan ikke huske, hvad de havde et bestemt navn, jeg ikke kan huske, men dem sad han og indspillede på sit stationsforstanderkontor, som til forveksling ligner det kontor, man har her på museet. Og der sad han med sin lille båndoptager og indtalte, og så hørte han det igen, og så lavede han noget om, og så indtalte han det og op til 3-4 gange, og når han så syntes, det var, som det skulle være, så kom han ud i ud i kontoret og spurgte, og sagde, nu skal jeg lige høre det igen, om jeg kunne finde nogle fejl i det. Og det kunne jeg som regel ikke, men altså han var egentlig godt tilfreds, når jeg engang imellem påpegede, at der var godt nok en lang pause mellem det og det. Det skulle også rigtigt, og så lavede han det om. Men altså han, ja, jo, men altså, nu har vi snakket om den historie i Allinge, og skulle man drage en parallel til Nexø, så er det også en af de historier, jeg har skrevet om, hvor der kom nogle turister, og for ikke at hænge en bestemt folkefærd ud, så vil jeg ikke fortælle, hvad land de kom fra den her gang, men de kom lige som jeg havde sendt toget afsted til Rønne, og sprang ud af en bil og fortalte mig, at vores ur gik foran, og at de ville have en taxa til Rønne, fordi de skulle med en båd derfra. Det kunne de ikke komme, fordi uret var jo som det var, og jamen, de ville tale med mine overordnede, og jeg gik så ind til Svend Lund Pedersen og siger, at der står nogle turister her, og de påstår, at toget er gået for tidligt. Og så udsteder han et teatralsk dybt suk, går ind og tager sin fine hvide uniformsjakke på, og tager
sin hue på og går i en ludende gang hen til udgangsdøren, og lige som han når den, så retter han sig op som en general eller andet, og går næsten i strækmars ud til de her turister og spørger dem på deres modersmål, hvad problemet er, og de fortæller lidt knap så højrystet, hvad det er, og han gestikulerer, og jeg kan høre nogle gloser derindefra og så videre, og de begynder at nikke og så videre, og så vender han op på helen, og så går han ind igen. Og så med en ludende gang og kaster huen hen på en stol og smider jakken hen over den og siger, ja, sådan er det jo nogle folk, der bedst kan forstå det. Og det er jo simpelthen et spørgsmål om attitude. Fordi havde han gået med samme ydmyge holdning til det, som jeg var, så havde vi sgu nok skulle betale en taxa til Rønne. Og uret på stationen, det gik rigtigt, ikke sandt? Jo, det håber jeg. Det håber jeg sandt, det gjorde. Vi fik det ikke tjekket. Jeg ved ikke, hvem der tjekkede det, men jo, det gik rigtigt. Toget gik jo, da klokken var det, den var. Så det må have gået rigtigt. Du beskriver også, at du afløste noget post. Ja. Det var der så en tidligere elev, der skulle lære mig op i. Eller den elev, der var før mig, og det var så hverken Ove eller Kurt. Der var en elev lige før mig, som sluttede lige efter, at han var kommet på jernbaneskole. Det var noget med, at han ikke havde prioriteret den her udenadslærer med alle de her stationer så højt. Og det var man altså meget striks med, at hvis man ikke kunne det, så blev man simpelthen sendt hjem. Og hvor meget han kunne, eller hvor lidt han kunne, det ved jeg ikke, men han blev så sendt hjem igen. Men han var også den, der skulle lære mig op. Og om han var ældre end mig, det ved jeg, meget ældre end mig, det ved jeg ikke, men altså han var nok, han tog mere afslappet på det. Det var på Boligsker station, jeg skulle have den her viden, hvor jeg var, jeg tror jeg var 3 dage sammen med ham, og oplæringen, den gik ud på, han sagde, du skal bare se, hvordan jeg gør. Det er simpelthen ikke så svært, det her. Og så kiggede jeg ham over skulderen de der 3 dage, hvor han var der. Og så fik jeg nøglerne til den 4. dag, og så overtog jeg det. Og de fleste ting, de var elementære, ligesom de andre ting var. Det var ikke noget problem, men specielt CIO indbetalinger, udbetalinger og postanvisninger og ting og sager. Altså, det var blanketter, som jeg ikke havde set før, og som jeg skulle studere for at finde ud af, hvad det egentlig gik ud på. Nogen skulle man så lægge et beløb oven i, fordi der skulle frimærke på, og andre, der var portoen forudbetalt, og der var, det var ikke de hurtigste ekspeditioner, jeg havde af postekspeditioner der. Og ja. Kørte du rundt med post i Lopik? Nej, de steder, hvor jeg har været, så vidt jeg husker, så har der de steder, hvor jeg har været til afløst på postindleveringssteder, så har der været 3 postbud. Og det tror jeg faktisk, der har været alle de steder. Der har været i Bodilsker, Pedersker og Østerlars og Klemensker, som er lige Østermarie, hvis nok også. Der har været 3 postbud, som tog sig af postudlæg. Og de har altid, igen, de har altid været flinke og venlige, og været klar over, at jeg jo ikke var uddannet inden for postvæsenet, og har hjulpet, hvor der skulle kunne hjælpes. Og det er jo egentlig kun, når man kommer ud fra nogle ekstraordinære ting, som at det kunne gå galt. Jeg har beskrevet i bogen en enkelt gang, hvor jeg var forvekslet en indbetaling med en udbetaling, og fik en kunde til at betale pengene. Ja, 100 kroner, det var jo. Ja, ja. Det 100 kroner, det er 10 gange så meget, 1000 kroner. Ja, ja, ja. Ja. Måske, og hun skulle ikke i virkeligheden have nogen penge, men da jeg bad om de 100 kroner, så betalte hun dem. Og det var først, da regnskabet skulle gøres op, jeg fandt ud af det, og heldigvis så fandt jeg ud af i sidste øjeblik, hvad det var, der var galt.
og måtte så ringe til hende dagen efter og undskylde mange gange. Men hun var helt sikker på, at sådan nogle steder, der tager man ikke fejl. Hun havde godt nok også undret sig. Hun havde også ment, at hun skulle have penge tilbage. Og det fik hun så. Men det var lidt mere kompliceret end de her jernbaneforretninger. Det var også nogle gange store beløb i Klemensker, som var et af Danmarks største, og måske det største postdistrikt. Kan jeg huske, især når der var nogle måneder, hvor vi fik en hel masse indbetalinger, og hvor jeg håndterede beløb, som jeg var ganske utryg ved at have på stationen. Når der skulle betales terminer og sådan noget. Det var, folk stod i kø for at aflevere i hundredvis og nogle gange i tusindvis af kroner. Og det var uhyggeligt, når kassen ikke kunne lukkes, og man måtte lægge hen i en æske ved siden af, og når man så endelig fik lukket butikken, og det var som regel sent, fordi man skulle have ekspederet med det sammen færdigt, så skulle man til at bunde de pengesedler, og så gøre kassen op, og den skulle stemme på øre, fordi ellers kom postmesteren og kiggede efter. Det var altså ikke altid, at den stemte på øre, kan næsten regne ud. Nej, altså jeg tror, jeg en enkelt gang har haft besøg af en postmester, som gik det hele ikke inden, men kunne ikke finde ud af, hvor fejlen var. Og det var også et beløb på 100 kroner, tror jeg, det var. Men altså det, som du selv var inde på, det var mange penge dengang. Nu foregår post indleveringen på en lidt anden måde i dag. Ja. Jo, der er ikke posthuse de steder der, så der kører man bare rundt i biler. Og altså, det er sådan lidt mere effektivt, eller hvordan kan vi... Ja, det er jo... Altså, man kunne sige, at postvæsenet var jo en serviceorganisation dengang. Altså, det har jo ændret sig rigtig meget. Altså, nu, selv hvor jeg bor, der i Silkeborg Kommune, hvor der bor omkring 90.000 mennesker, der er kun 2-3 steder, hvor der er posthuse, altså hvor man kan komme til tale med folk, som er ansat ved postvæsenet. Ellers er det jo i kiosk og i bruser og andre steder, det foregår. Og det kan man da godt savne lidt af, at man kommer ind og snakker med en, der kan rådgive en. Måske lidt bedre end de folk, der går i bruser og kiosker gør, selvom de gør det bedste, de kan. De har ikke de kompetencer, som postfolk havde i tidligere, mener jeg ikke. DBJ havde jo en postvogn. Ja. Kan du huske den? Hvor godt husker du? Jamen, jeg kan huske, at når postvognen kom, så skulle man jo... Så kom de forskellige sække med pakker og med girokort og ting og sager. Så, de kom om morgenen, og så fik man dem fra toget, og så blev de taget ind i postrummet på stationen. Og så var det som en af de faste postbud, der sorterede i det, og de tog sig af pakker og ting og sager, og hvad der kom af girokort og sådan noget, de skulle så registreres et sted. Og det skulle jeg så tage med, og så skulle de have dem med ud igen, og køre der så ud med dem, og krævede penge ind, og betalte penge ud, og den de så ikke havde kunne komme af med, de kom så tilbage til stationen, og så skulle der føres regnskab over det. Og det var jo en helt anden service, altså at man kom ud til forbrugeren og sige, at her er det girokort, og kan du betale nu her, så tager jeg pengene med tilbage til dig. Altså de behøvede ikke tage fra deres hjem for at betale gennem postvæsenet. Det kan man ikke klare der. Ja, nu er der noget, der hedder IT, men det er jo en helt anden historie.
Vi sidder jo ved siden af, postvognen. Vi er, kan jeg jo godt røbe på, DBJ-museet, som jo har i hvert fald mindst 15 år på banen. Hvad er din kommentar til, DBJ-museet og de vogne, som er, kopieret for dengang? Jo, men altså, jeg er jo selv interesseret i lokal historie og finde ud af, hvordan tingene har hængt sammen bagudrettet. Så jeg synes, det er rigtig fint, at de gør det store arbejde, de gør, og de gør et virkelig stort arbejde. Det er sjovt at komme ind og se de vogne her. Der er mange ting, man kan genkende, men jeg går jo hele tiden og tænker på, er det noget, der har kørt på Bornholm det her, eller har det ikke kørt på Bornholm? Nogle af tingene, nu sidder vi og kigger på en dør, som stammer fra en dieselvogn, eller de dieselvogn trukne tog, og det genkender jeg jo helt klart. Hvorimod den meget flotte postvogn, der står ved siden af, jamen den minder meget og kunne være det samme, men den her, er det en ministervogn, vi sidder i nu her, den mindes jeg ikke har set. Jeg ved ikke, om den har opholdt sig på Bornholm i den tid, jeg har været her. Men det er da interessant under andre omstændigheder. Jeg kunne godt unde dem tre gange så meget plads. Måske også, så nogle af tingene kunne komme ud og rulle lidt frem og tilbage. Der er plads her på havnen, men måske ikke lige her. Det har jeg ikke rigtig sat mig ind i. Men altså, nu kommer jeg selvfølgelig herind, hver gang jeg er på Bornholm. Jeg er på Bornholm cirka en gang om året, og så tager der altid besøg på museet med. For, ja, jeg vil ikke sige for at mindes, men for at måske få en snak med nogle af de folk, der går her, og de synes, det er morsomt, og jeg synes, det er morsomt at snakke med dem. Det må da give dig noget ekstra, når nu du har oplevet noget af det, eller du har set en postvogn for eksempel i funktion. Det må da give en, tænker jeg, en dimension. Jo, det gør det jo. Men altså på linje med mange andre ting, altså tager jeg op i Mildsted og går ind på Landbrugsmuseet der, så ser jeg jo også, de har jo en selvbinder til at høste med, og sådan en var en ganske naturlig ting, da jeg boede i Bodilsker, der skulle høstes, og tærskeværk, det har jeg jo også stået ved siden af, og synes, at det var kæmpestort, der har nok været 4-5 meter langt, men i min hukommelse, der er det jo mindst 10 meter langt, og det er jo de ting, der forsvinder, som ikke passer ind i samfundet mere. Mens jeg var på Silkeborg Papirfabrik, der fik vi cellulose fra Hamborg i banevogne. Der var et specielt spor til papirfabrikken. Og på et tidspunkt, der viste det sig, at det var billigere at få det fragtet med i bil fra Hamborg. Og det var også nemmere, fordi at togene de skulle arrangeres fra Silkeborg station og køres ud til papirfabrikken. Men da vi så havde kørt det i biler et par år, så kom DSB og sagde, at vi havde jo ikke brugt deres spor mere. Og de ville høre, om vi nogensinde kom til det igen, for ellers ville de gerne nedlægge det. Og jeg sagde, for det første synes jeg ikke, at jeg følte mig kompetent til at sige noget i den retning. Det måtte jo være deres sag, hvad de ville, men jeg ville helst, at det blev liggende, fordi hvis det på et tidspunkt blev mere rentabelt at få det per tog, så ville jeg selvfølgelig gerne det. Og så synes jeg også, at det var en bedre transportmåde, om der er mindre CO2-slip osv., har jeg egentlig ikke forsket i, men det forestiller jeg mig, at det er nemmere at få et tog op fra Hamborg med 4-5 togvogne, end det er at køre næsten det dobbelte antal biler herop. Og det bevirkede, at de lod sporet ligge, indtil banen blev nedlagt, og da den så endelig, altså ud af papirfabrikken var nedlagt,
Og faktisk slog den et par år senere, og faktisk, jeg tror det er først i år, at den er blevet, at skinnerne er blevet hivet op. Men altså, jeg har da en forkærlighed for tog, og har altid synes, at den bedste transportform overhovedet, det var at sidde i et tog og rulle hen ad skinnerne. Der er jo ikke noget, der slår det, at sidde op i en flyvemaskine og klemme sig sammen, eller sidde i en bus, med der stopper og standser og kører fra side og overhaler og bliver overhalet osv. Der er ikke den ro, som der er i at køre i et tog, så jeg går da ind for tog. Jeg tror, at mange af dem, som besøger DBJ-museet, vil have givet meget for at have oplevet det dengang. Tror du ikke? Jo, men det er jo en form for nostalgi, og der kører jo også tog stadigvæk, og der er jo også de her baner, veteranbaner, som rundt omkring i landet, der er nok en lille håndfuld. Og jeg kunne da godt undre Bornholm at have en, men altså igen, det er jo pengene, der styrer. Og hvis man ikke er forudseende, og min egen, jeg synes jo ikke, de folk, der brændte hele store del af materialet af, lige efter at banen lukkede, har haft nogle visioner, eller haft intentioner om at afprøve nogle muligheder for at få lavet et eller andet. Det er jo først af de her folk i Nexø, der for godt 25 år siden startede museet her, lagde det arbejde i det, at der er kommet noget, der vidner om den tid, og det synes jeg er flot. Er du overrasket over, at det er sket, det her store arbejde her? Overrasket, det... Nej. Altså, der vil altid være nogen, der tager ting op, altså af ren nostalgi, og fordi man gerne vil bevare fortiden og have ting, man kan gå hen og røre ved og kigge på og sige, sådan var det, i stedet for at man skal se det i en bog og læse sig til det. At man kan gå rundt og røre ved det og se dimensionerne og sådan noget, det synes jeg er fint. Og det har selvfølgelig undrede mig, at det er jo udelukkende, det siger sig selv, da den blev nedlagt i 68, at det er folk, som ikke har været ansat ved de bornholmske jernbaner. Men selvom de ikke har været det, så har de alligevel den kærlighed til banen, og den stolthed af at kunne lave de her ting, at de går op i det i liv og sjæl, og det fylder en stor, stor del af deres tid. Og det synes jeg er flot. Det synes jeg er rigtig flot, og jeg synes, at det er interessant at komme her, og når jeg hører om nogen, der skal til Bornholm, så siger jeg det altid til dem, at de skal prøve at se, om der er åbent på Jernbanemuseet, fordi det er da et stykke af Bornholms nyere historie. Jeg synes på et par af billederne, som for eksempel det her, og der var også lidt længere henne her. Det ser meget lidt alvorligt ud. Sådan. Lidt yeah. Ja. Er det? Det har jeg bare bemærket, men, yeah. Men det er måske fordi, du har været så seriøs omkring de ting, som har du... Nej, altså, jeg synes ikke... Jeg vil ikke betegne mig selv som seriøs. Jeg er jo et helt fri for at sende markader på mig selv, men altså, et fotografi er jo kun et øjebliksbillede, og jeg synes det selv, jeg har været igen meget sjov og blade. Nu du lige finder de billeder der, det er fra omkring min militærtid, der ses jeg jo uden skæg, og det faktisk havde jeg anlagt mig et lille skæg før jeg blev soldat. Men da jeg fik at vide i militæret, at hvis man havde skæg, så ville det blive målt den første dag, og så skulle den holde den længde militærtiden igen. Det var 14 måneder. Så synes jeg, det var hurtigere at barbere det ad, i stedet for at gå og måle det hver morgen. Så lige i den periode, der er jeg så uden skæg. Men det har ikke nogen
at har ikke noget at gøre med, at jeg ser så alvorlig ud. Det. Hvorfor overvejer du at blive militærnægter? Jeg har ikke rigtig kunne forestille mig selv med gevær og ude i felten og lave krig, og jeg synes selv, at nu har vi snakket om den episode i Allinge der, men altså, det er nok noget af det voldsomste, jeg har været med til, og måske er jeg lidt af en tøvestreng. Altså, jeg er ikke meget for at... Og, jamen det viser, at jeg har da et sølvmærke i skydning og sådan, og så da jeg først kom derind, altså, så gik det også meget godt. Men altså, jeg tror ikke, mine overordnede fra militæret synes jeg var en mønstersoldat, fordi at, det var bare en tid, der skulle overstås. Til min store overraskelse, så blev jeg jo udtaget til at blive sergeant. Og der var jernbanens nedlæggelse kraftigt på tale, så der var jeg inde og fortælle, at den overordnede på Elmeborgs kaserne, for det var ham, den eneste, der kunne omstøde det, at jeg var bange for, at jeg ikke kunne få arbejde, hvis min militærtid blev forlænget med en sergeant uddannelse også. Og det kunne han godt forstå. Og at jeg ikke havde til hensigt at søge nogen stillinger inden for jernbanen, det vidste han jo ikke noget om, men jeg undgik at blive sergeant. Her er også et billede af postvognen, som den så ud dengang. Ja, det er den, vi har. Den ser noget mere mat ud i farverne, end vi kan se den i dag. Altså, ja. Hvordan husker du den fra dengang? Ligesom der? Den var ikke. Altså, den er jo virkelig flot, den her på museet. Altså, de har jo shinet tingene optimalt op, så sådan er det jo. Der var jo støv og ting og sager fra jernbanesporet, der kom, og det regnede ting og sager, og de blev der jævnligt vasket og vedligeholdt. Jeg kender ikke til, hvor tit det var, men altså, selvfølgelig kunne der være nogle dage, hvor de så lidt mere slidte ud, end de gør her på museet. Nu sidder du bladrer i bogen her og kommer til et billede af snibloven. Nogle billeder, jeg selv har taget. Foran på snibloven, der er så nogle drager, som efter bogen var udgivet, var der en mand, der ringede til mig og spurgte, om jeg vidste, hvad de stiver, hvad de egentlig var til for. Det havde jeg ingen anelse om. Men der var en togfører i stedet i Jylland, der havde fundet ud af at sætte sådan nogle på, fordi jeg så skar den bedre igennem sneen, plus at det var nemmere at trække den fri, når den skulle trækkes fri efterfølgende. Faktisk har jeg fået flere henvendelser fra folk i Danmark og helt fra Fresno i Californien, var der en, der ringede mig op, om det var mig, der havde udgivet den bog. Jeg var egentlig overbevist om, at det var noget telefonfis, men det var han ikke. Det var en mand, der havde samtlige bøger, der var udgivet om jernbaner i Danmark, og han havde så også fået min. Jeg har senere fundet ud af, at han vidst nok har en kontakt med Jesper Reinfeldt, som har lavet de her modeljernbaner, og han vidst nok har kontakt med ham. Og han i øvrigt var i familie med den arkitekt, der tegnede nogle af stationerne her på Bornholm, som jeg ikke kan huske, hvad hedder lige nu. Og noget med, hans mor flyttede til England, hans mormor var det måske, flyttede til England, og de senere flyttede til USA. Men han ringede til mig for at høre om nogle af de vogne og noget af det materiel, men det kunne jeg slet ikke svare ham på, fordi det er ikke ting, jeg har gået op i på noget tidspunkt. Jeg kunne fortælle ham, at de fleste vogne, de var røde, men det var sådan set også det, jeg vidste om dem. Måske har han bare ville høre din stemme et eller andet sted, og høre, hvordan din stemme var, måske. Måske. Men det sjove var jo, at han kunne ikke læse et ord dansk. Han anede ikke, hvad der stod i bogen, og han havde en hel masse andre bøger, som sagt, fra Danmark. Han kunne ikke læse i den, men han interesserede sig meget for
materiellet og noterede, hvor det materiel kom fra. Og der var så nogle ting. Jeg anbefalede ham så at kontakte Bornholmske Jern, eller Jernbanemuseet her, fordi måske, eller de kunne helt sikkert hjælpe ham. Men jeg kunne ikke. Der er måske basis for at oversætte nogen af udgivelser? Ja, jeg tror, nu har jeg hørt noget om, at den er udsolgt fra forlaget, men at man stadigvæk har et lille lager her på museet. Og ja, det kunne da være sjovt, hvis den blev genudsendt, men det, eller genudgivet, men det har jeg ikke hørt, der var nogen planer om. Men altså, det er meget overraskende for mig, al den interesse, der har været efterfølgende om den bog der. Jeg havde de der skriverier. Fik jeg fortælle, hvordan de egentlig kom i gang med at lave bogen? Det var fordi, jeg havde jo talt med folkene på Bornholms Museum. Og da jeg havde skrevet, da jeg så endelig havde skrevet det jeg nu fik skrevet, så sendte jeg det til dem. Og der skete ikke noget. Jeg tror, der gik et par år. Og jeg fik den forklaring af, at det var jo svært at redigere i, fordi der var så meget, og skulle man endelig bruge noget, så ville det blive et uddrag af det, og jeg sagde, at de kunne jo bare gøre, som de ville. Og jeg fandt ud af, at Anne-Vibeke Knudsen var blevet pensioneret, eller i hvert fald ikke var leder mere, så tænkte jeg, jeg ringede faktisk, eller mailede til Bornholms Tidende om det var noget for dem. Jeg kan huske fra gamle dage, der var nogle lørdags tillæg, hvor de brugte sådan nogle ting der, så kunne de måske bruge nogle af de historier. Men de var ikke interesserede i at få det tilsendt og se, hvad det var i det hele taget. Så var jeg her på besøg på museet for 2 år siden, og havde så et spørgsmål til en eller anden detalje ved en eller anden vogn og en kvinde i jernbaneuniform. Var lidt i tvivl og undrede sig over spørgsmålet om jeg kendte noget til jernbanen, og det gjorde jeg jo. Men jeg fortalte hende blot, at jeg havde været elev ved banen her, lige før den lukkede. Og så henter hun en mand, som jeg ikke kendte på det tidspunkt. Der kommer hen og tager mig i hånden og siger, er det Erik Andreasen, jeg står og taler med? Og jeg havde jo ikke sagt mit navn, men det var så Svend Brugsen fra Svanike, som også går og laver en masse for museet her. Og vi står så og snakker lidt om det, og så siger han, jeg synes også, der er en mand her. Jeg kan lige se uden for vinduet, der er en mand her, jeg synes, du lige skal tale med. Han hedder Niels Petersen, han skriver om vores blad. Og så går jeg ud og snakker lidt med ham, og han siger så, jamen, når der har været ved banen, måske kunne du skrive et par små artikler om nogle oplevelser fra dengang. Og så kan jeg jo sige, okay, jeg har en masse liggende på lager. Og dem spurgte han, om han måtte have lov at se, det måtte han da gerne. Og så sendte jeg den til ham, og så gik der et stykke tid. Og så mailede vi en del sammen. Det startede med, at han sagde, at han var helt overvældet over, at der var så meget. Han havde bare forestillet sig nogle få artikler, men skulle de bringe det hele, så ville de jo, så vidt jeg ved, så udkommer bladet den metersporet 4 gange om året. Jeg er ikke helt sikker. Jeg mener, det er 4 gange om året. Og det ville tage, jeg tror, 6-7 år, før de havde tykket sig igennem dem, hvis de også skal have andet stof i. Og så kom ideen til, om de måtte bruge det i en bog, og selvfølgelig måtte de det. Så de brugte det, jeg har skrevet, og jeg vil også sige til dem, der køber bogen, at alt overskud, det går til museet her. Så, og de har, som sagt, stadigvæk nogen tilbage. Ja, der er i hvert fald nogle underfundige historier, der kommer for eksempel om hvor du skal jage nogle måger væk, ikke, fra nogle sildekasser,
Lige, det var bare lige det, der kom, der, ikke? Ja. Og nu har vi snakket om det, om størrelse også, at tingene var større dengang. Jeg er helt sikker på, at de måger, der holdt til i Nexø, de er mindst dobbelt så store, som dem, der er der. Jeg kender ikke forskel på, eller jeg kender ikke de forskellige hættemåger, og sølvmåger, og hvad de hedder, osv. Men jeg er helt sikker på, at den mågeart, der holdt til i Nexø på det tidspunkt, de var meget, meget, meget større. Og jeg ser jo de her fiskekasser fra Nordfilet, eller hvor det var, stod derude, og de skal med toget 7:55 om aftenen for at blive kørt til Rønne. Og så lige pludselig, så er de dækket af måger, og det er jo stationen, der har ansvaret for den, og af en eller anden grund, så var der ikke nogen, der havde lagt en præsending over. Så der skal bare hentes hurtigt, og jeg drønede ud, og man skal jo skræmme fugle væk, så jeg løb lige ind i den flok der, og de var ikke specielt hurtige til at komme væk. Altså de havde fundet mad der, og det var åbenbart det, der var i deres lille hjerne. Og så stod jeg lige pludselig derinde og råbte og skreg og baskede, og så lettede de jo. Og jamen det var jeg måtte både have vasket tøj og have vasket mig selv, og det var et frygteligt skrigeri. Og den episode, den husker jeg også ganske tydeligt. Ja, og noget med et flag, du havde glemt. Et flag, du havde glemt at tage ned, og du måtte lige... De passagererne så, du var nærmest indhyldet i det der flag, og du var sådan lidt stress på, ikke? Ja. Sådan, altså. Jo, men altså, det var jo det ansvar, man havde, jamen, jeg var på Pedersker station, og det var en eller anden flag, der jeg havde fået flaget op, og bundet med flagknop. Jeg var spejder dengang, havde været spejder, så jeg kunne de ting der. Og jeg skulle med toget hjem til Nexø, hvor jeg boede, og så kunne jeg høre, at toget nærmede sig stationen, og så går jeg ud med min taske for at tage med toget, og så ser jeg jo, at det flag, der hænger og blaffer derop, og det skal jo ned, det kan jo ikke hænge natten over. Så sker der det frygteligste ting. Så jeg smider min taske og drøner hen til, mens toget ruller ind på stationen, til det flag, og får snoren fri og laver nogle rigtig hårde ryg i flaget, og det her har så regnet en lille smule, eller støvregnet, så det er lidt tungt det flag, så det kommer ned noget hurtigere, end jeg egentlig havde forestillet mig. Og så står jeg jo indhyllet i det flag lige pludselig, men får mig viklet ud, og får det, så vidt jeg husker, så rørte det ikke i jorden, for det er også en frygtelig ting. Men særligt pænt var det jo ikke lagt sammen, og så løb jeg hen til venteværelset og låste døren op igen og fik det lagt eller smidt ud på det store bord, der var derinde, og ud igen og låste døren, og så i fuld fire spring op i toget til, det var så Uwe Blom, der sad som lokomotivfører, og det var jo først, da jeg sprang ud af døren igen og hen til toget, jeg kunne se, at der var hele vejen hen sad passagerer og kiggede interesseret på den forestilling der. Og der havde Blom også gjort, fordi han sagde, at han sagde noget om, at for en anden gang skyld, så kunne de det godt lige vente en par minutter, så flaget kunne blive taget ned med lidt større værdighed end det her. Så... Og Blom har vi jo på en del billeder. Ja. Hvordan husker du ham? Jeg vil sige, specielt de tre lokomotivfører her fra Nexø tog sig pænt af mig og havde rigtig godt forhold til. Det drejer sig både om Åge Blom og Åge Olsen og Kjell Wilhelmsen, som altid kom ind og snakkede. Og jeg tror, at jeg synes jo ikke, jeg virkede særlig for sagt eller noget dengang heller, men de har jo vidst, hvilken type Svend Lund Petersen var, og hvis man havde en tendens til at blive lidt kyst, altså så havde man anden mulig grund til at blive kyst, når han
lavede nogle af de ting, han gjorde. Og der tror jeg faktisk, at de holdt lidt øje med, at jeg nu også trivedes godt og jeg husker ikke præcis, hvad det var, men jeg kan da huske, at Blom på et tidspunkt har lagt hånden på skulderen for mig og sagt, du skal bare tage det roligt. Han roer jo højt, men han mener jo ikke så alvorligt. Så de tog sig lidt af mig. Og det er nok de tre, jeg husker bedst. Han kørte jo det sidste tog, der kørte den 28. september 1968. Så vidt er jeg orienteret. Han er med på en film. Ja, det er så også rigtigt. Og jeg vil også sige, at vi skulle lave den bog der, da havde vi, eller Niels Petersen, store problemer med at finde billeder af mig i min jernbaneperiode. Altså der fandtes vist nok to avisudklip, og det var også det eneste. Og det hænger jo også sammen med, at Svend Lund Petersen ikke havde noget imod at være på. Så hver gang der var et eller andet, altså hvis der var en fotograf i nærheden af stationen, og der skulle tages nogle billeder, så var det jo helt naturligt ham, der kom ud til den fotograf, og det var ham, der førte sig frem, kan man vel sige, fordi han var jo stationsforstanderen, hvor jeg var eleven, der bare holdt sig i baggrunden. Så det var kun, når jeg var på afløsning ude på strækninger på sådan en station, og der så var en avis, der tilfældigvis skulle have noget med, hvordan postvognen fungerede, eller hvad de nu skulle, at man kunne komme frem til at blive fotograferet. Og jeg vil sige, at jeg havde ingen anelse om nogen af de to billeder, jeg blev fotograferet på det tidspunkt. Det var sådan nogle situationsbilleder, de ville tage, men vi fik den der begge to med i bogen der. Og du skriver, at når du så endelig fik penge på lommen, så var du forbi en fotohandler. Og der var, det var der også, jeg synes, at det også er et rigtig godt billede, må jeg sige. Ja, jeg var det, meget skarp også. Det er det også. Ja. Og det er måske lidt, jeg ved ikke, hvordan jeg har fået det beskrevet, men altså det var jo ikke sådan, at jeg fik penge på lommen, så skyndte jeg mig hen til fotografen. Jamen, det er sådan kunne jeg næsten forstå. Sådan var det nu ikke. Altså, det, Der var det. Ja, jeg står. Flot. Jeg var blandt andet en tur forbi fotograf H. Bæk i Nexø, da jeg fik penge på lommen. Ja, jamen, det er jo også rigtigt. Der var jo noget med, at man også var begyndt at interessere sig for mennesker af det andet køn og så videre. Og der var så nogen, der ville have et billede, og jeg havde ikke nogen billeder af mig selv. Og vi skulle også ud, og der var også noget med, jeg skulle bruge noget billede i anden anledning også, og så tænkte jeg, i stedet for at få en af kammeraterne til taget, så skal det skulle gøres ordentligt, nu har jeg råd til det. Og så gik jeg op til Hove Bæk, var det ikke Herman Bæk, han hed? Og så tog han tre eller fire billeder, tror jeg, og så fik jeg dem, og det er da flotte billeder fra den tid, så dem har jeg da gemt. Men altså, det var ikke fordi, jeg fik penge på lommen, det var fordi, jeg skulle bruge nogle billeder, og så tænkte jeg, nu har jeg penge på lommen, så kan jeg få nogle ordentlige billeder. Nu skal det være. I dag, jeg har børnebørn, og jeg har de er 3,5 og 5 år, og jeg har nok langt over 1000 billeder af dem. Af billeder af mig selv, fra jeg blev født til jeg begyndte i skole, tror jeg, jeg har 3 eller 4 billeder. En enkelt gang var min søster og mig hos fotografen, fik lavet sådan en planche der, men ud over det, ja, en håndfuld billeder i de 7 år. Det er, hvad man har. Men man havde ikke så mange billeder af sig selv dengang. En ting, en af dem, der har læst bogen, har sagt til mig, som jeg egentlig ikke tænkte over, det er også den forskel, der er i den tid og i dag. Fordi da jeg skulle ud og søge arbejde, der gjorde jeg jo det på egen hånd, og de ansøgninger, jeg skrev,
mener jeg ikke, at jeg havde noget forlæg til, hvordan man skriver en ansøgning. Og der var jo ikke nogen rådgiver, der sagde, hvad har du lyst til, lille Erik? Nu skal vi se, om vi ikke kan hjælpe dig ind på det ene eller det andet. Altså, når man var færdig i Nexø Teknisk Skole og havde fået sin realeksamen, så sagde de jo tak for den tid, og vi ønsker jer alle mulige held og lykke i tiden fremover. Og så var man jo egentlig overladt til sig selv. Der er jo meget mere rådgivning, der er sikkert også mere brug for rådgivning i dag, men altså, man er ikke på samme måde alene om tingene, som man var dengang. Kan man måske sige, at nu rådgivningen også kan være negativt? Altså i forhold til at føle efter, hvad vil jeg? Hvad har jeg lyst til? Eller? Ja, altså jeg havde jo helt klart lyst til at skrive og fotografere. Og det kunne jo være, at der var en eller anden rådgiver, der sagde mig, hvis det er det, du vil, som slut, så er det måske fint for dig at komme ind i eller vi kan skaffe dig en plads med som noget, der havde relationer til de ting, og så man senere kunne hoppe videre til præcis de ting der. Man kan jo sige, at Svend Lund Petersen ejede en frygtelig masse billeder, og han var jo halvvejs journalist på en måde, og kendte Gud at være mand, som vi også har været inde på. Ja. Så på den måde er det vel ikke helt ved siden af. Nej, altså det sjove er jo egentlig, at jeg vil ikke drage paralleller mellem Svend Lund Petersen og mig selv, men han skrev jo også for avisen, da banen var holdt op. Ligesom jeg som det allersidste job, men det var som fuldstændig tilfældigt. Altså havde 10 år, hvor jeg skrev og fotograferede for de her onsdagsaviser. Altså det, man kan sige, det var sådan set det job, jeg ønskede mig, da jeg startede, men kom ved jernbanen. Men det fik jeg uforklarlige årsager. Altså det er igen det der med held og tilfældighed. Det fik jeg lov at slutte af med, og havde rigtig stor fornøjelse af. Altså de fleste job, man har, der for eksempel som indkøber eller sælger, der bliver man målt præcis på, hvad man indtjener til firmaet. Og er det et firma, der går dårligt, jamen så kan man have mange dårlige oplevelser med det. Men sådan en ting som at skrive for en onsdagsavis, hvor man egentlig kun skal koncentrere sig om de positive ting, det har været en fantastisk oplevelse, altså i de sidste 10 år, hvor jeg kun skulle skrive om de positive ting, har man fået så mange gode tilkendegivelser, som man jo aldrig havde fået i et produktionsfirma. Jeg kan nævne for eksempel en gang på papirfabrikken, hvor jeg købte noget stivelse hjem, og jeg fik en helt, helt fantastisk pris. Og det viste sig også senere, da vi blev overtaget det tyske firma, der producerede cirka 20 gange så meget papir, at de betalte højere pris for det produkt, end jeg gjorde. Men da jeg er meget stolt og helt op at køre og kom ind til ham og sige, hvad pris jeg opnåede, så siger han, ja, siger han, det er jo hårde tider, du kan ikke få den længere ned. Og jamen, han havde jo ikke personlig kendskab til, hvad priserne var, men for ham var det bare at få samlet de priser ned. Men sådan er det jo i den slags firmaer. Både når man skriver, jamen, så kan man lægge noget personligt i det, og så i en onsdagsavis, okay, der er der kun positive ting at skrive, men altså det er rart at kunne få sat sit eget præg på tingene. Og give folk nogle oplevelser, ja. En følelse af, at de kan leve sig ind i situationen og stedet, næsten som at være der selv. Ja, altså nu er det bogen, du hentyder, det går jeg ud fra. Jamen, at jeg har skrevet tingene, som jeg oplevede dem, og jeg har skrevet dem det bedste, jeg kunne. Altså som jeg har fortalt, så kom jeg hverken ind ved Bornholm og Bornholms Tidende, så det er vel det, der hedder autodidakt skribent. Men det er mit bedste bud.
sådan er det.